anden plus det fælles produkt. Goddag. I dette bevis vil vi bevise, at differentialkvotienten af f af x er lige med x i anden er det samme som f mærke x er lige med 2x 0. Som vi kan se i vores sekant, har vi to punkter. P og Q. Og det kan vi også se her, og det er skrevet. Og derfor så tager vi altså vores hældning APQ og skriver f x minus f x 0. Og læg mærke til minuset. Vi skriver minus, fordi at det skal gå tættere og tættere på hinanden og blive uendeligt tættere på hinanden, så det bliver det samme tal. Og det dividerer vi så med x minus x 0, som er y-værdien. Det sætter vi så er lige med, altså vi bare omskriver det, vi gør egentlig ikke noget ved det, så det er lige med, så vi siger x i anden minus x i anden 0. Altså det er det samme, og igen dividerer vi. Vi har faktisk ikke gjort noget ved beviset andet end at omskrive det. Og endnu en gang så vælger vi at omskrive det. Vi rykker lige herned. Og så sætter vi parenteser på. Så vi siger x plus x 0 gange x minus x 0. Og igen dividerer vi. Så det kommer til sådan her ud. Altså at det her er lige med det her. Vi har egentlig ikke gjort noget ved det. Og som vi kan se her, x minus x 0 går ud med x minus x 0. Så det her forsvinder faktisk. Så vi får altså, at hældningen er lige med x plus x i 0. Det sætter vi så tager vi så og sætter x 0 ind på x plads. Så vi får at følge nu med f mærke x, det er det samme som x i 0. Og hvad så, du? Altså, de her to tal skal altså være uendelige på hinanden, så det bliver et tal, altså f mærke x. Og det er også, ja, lige præcis, tak kameramand. Og det er altså også lige med 2x. Så altså er vores slægtning bevist, og som I kan se her, så går lortet op. Tak for det.